Han satte en ny personlig rekord, Søren Holm formiddag. Og så lykkedes han skudt. 25-27. Søren Holm der i øvrigt har den næstbedste tid i det her heats bedst var Søren Dahl på bane nummer 4. Der svømmede Simi. Det indledende helt undskyld i 25.04. Altså Søren Dahl på bane nummer 4 og Søren Holm på bane nummer 5. Andet semifinale heat. Sat i gang. Og stærkt udlæg fra favoritten. Søren Dahl i bane nummer 4. Stikker sig frem i spids. Philip Bjørklund på bane nummer 1. Altså ikke med til start. Og lad os se, hvilken tid vi får fra Søren Dahl. 24.51.